katte kan finde på at lægge sig hvor som helst. Og meget gerne i vores møbler. Men med Cat Tower fra Pet Parade kan du give kattene deres helt eget sted. Den er i to etager, hvor kattene kan slappe af, lege eller krasse lige så tosset de vil. Den er lavet af holdbart materiale og kan nemt rengøres. Cat Tower samles uden brug af værktøj, og den er stabil, og dens firkantede form gør det nemt at placere den i et hjørne. Og så er den ikke tungere, end du nemt kan flytte den til et andet rum. Cat Tower giver din kat to steder at opholde sig. Den kan gemme sig i hulen eller ligge på den komfortable flismåtte. Giv din kat et helt nyt yndlingssted med Cat Tower for Pet Parade. Den vil elske dig for det.